På opfordring besøgte vi en sommerdag i juli Frilandsmuseet Hjerl Hede. På Hjerl Hede kan man få en fornemmelse af, hvordan det var at leve på landet før velfærdssamfundets tid. I 7 uger om sommeren og op mod jul er Hjerl Hede befolket med mennesker, der arbejder og fortæller om deres arbejde. I den tid køres der også med dampmaskinen i savværket. Bagernes ovn er i gang, og i mosen kan man tage en tur med damptoget. Resten af året ligger Hjerl Hede hen som en stille landsby i en smuk natur. Med lidt fantasi kan man forestille sig livet på landet for 100 til 200 år siden. Kan vi ikke se, hvad der er herinde? Der er spændende ting. Hvordan der må friste? Ja, det skal nok. Jeg kan godt spille en pose for det. Se, jeg fandt en med rigtig meget chokolade på. Den er helt varm også. Ja, du bærer. Ej, det kan du ikke bare lige... De gamle huse ligger ved gadekæret. Her er der blandt andet smedje, en skole og en kro. Neden for møllen og kirken ligger den store præstegård. Den er ca. 150 år gammel. Nå, det er det, der er galt. Det skal jo net ikke altid sige. Ja, ingen skævstager. Jeg blev meget orienteret. Den nøje, der skal. Ja? Resten er her en gang mere. Ikke også, vi må have gratis dej. Du vil se op og godt, nej. Så putter vi her ind i flæskesteg. Jeg tror, det er håndlavet der. Jeg tror, det er håndlavet der. Ja, det er rimelig sagt. Den er rigtig god også. Du kan slige nok lige til det sidste. Og når de er kartet, som de sidder og laver, så skal de jo så spindes. Der har man jo enten en spinner, eller man kunne smule en håndsen. Og der kunne man jo gå ud på marken og spinde.
Jo, men dengang vi havde hjemme skole, vi kom ud og skole, først vi kom ud til Madsen, og så var skole. Så blev jeg lavet op til dagskole. Så der fik jeg jo 4 måneder oven i min lærertid, fordi vi begyndte at gå, og der det skulle være det op. Vi må godt gå ind og få færre ham. Du kan også se, at han har røvet før, eller? Ja. Det er den første lav. Nej. Dengang vi havde det med til varme, og så var det på en og så brændte og havserne kom helt ned fuldstændig plan. Det kaldes en svømmerille, det her. Du må godt slå dig mere. Så. Det er spændende, at det er nogen, der bliver ved med at kan gøre det. Hvor I er i skole. Nej. Nå, det er jo... Det er for en sveder. Hvad? Det kunne godt kigge. Så tager den fad der, og så hælder over på panden der. Godt. Men så næste gang, så skal jeg sørge for at have vand på til at vaske op i. Du har tænkt ned i min brænd. Jeg tror ikke, det er korrekt, ikke? Det her, det er en 18-dels skæppe. Og det var den betaling, som mølleren han fik. Du ved godt, i gamle dage var der ingen penge, man røg vel. Så blev den her fyldt op jo, ikke også, og nu har jeg ikke så meget korn tilbage, men jeg kan da sådan fylde med hånden, ikke? Ja. Og hvis det så er en god møller, ikke også? Ikke, sådan her, ikke? Så kan man nok forstå. Hvis du nu er rundhånden, så stikker du mig en 500 af. Det er du jo ikke, du er en fedtrav, mand. Du er en fedtrav. Ja, du kan det. Nej, det er ikke. Ja, men du kan nok se her. Du har jo ikke noget kort, du har ikke. Nej, det har jeg ikke. Du kan nok se her, ikke? Det var møllers betaling for at arbejde. Men så siger de over på rigsdagen, det var rigsdagen, det var dengang. Nej, det går ikke. Det skal være strømmål. Det kan I nok se her. Jeg fik møller mindre i betaling, ikke? Ja.
Det du køber til bilen. Ja. Det er en fedt gavn. Det er en fedt gavn, ja. Det er derfor, de hvis... Og så var ham bare lærlingen, hva'? Ja, hvor mange er I i dag? 3. 3? Ja. Hvad med pigen? Hun er blevet hent. Nå. Hun er slet ikke stil. Kommer du ind der? Ja, jeg skal komme ind med dem. Det lyder godt. Tak. Så går vi over til punkt 2, og så kører vi. Og så kører vi. Og så lukker vi tasken her og lægger håndbremsen, så går hesten. Det er automatik. Nej, er det ikke smart, hva'? Det er sin genvask.
Værsgo. Aterbolcher, det er jo noget, der er godt. Så skal du se. Så laver jeg lige et kræmmehus. Skal du lige lære, hvordan man laver et kræmmehus? Vi er lige ved at prøve at finde et kræmmehus her. Nu skal du bare se, i gamle dage, så gjorde man det, man tog det her og der og lavede selv tingene. Fordi poser kunne man jo ikke købe, så man kunne selv lave alt. Ja. Og så kan man lige sådan rulle rundt her og trækker ned og laver det spids og bøjer. Det gjorde du hurtigt. Jeg har lige prøvet nogle gange. Ja. Nu er jeg lige voldt til dig, ikke også? Er det bedste, er det nogen, der vil have de anfald over? Ja, vi skal lige have en blik igen her, ikke også? Ja, skal det have lukket igen, jo. Så sætter vi lige to taster på en, så sætter vi lige 2 fingre på, og så drejer vi rundt, og så lukker vi. Og så er det din. Værsgo, ven. Jeg skal have den. Så skal hun tage en her. Så får du en 10'er igen, Bort. Værsgo. Ej, jo, kom. Så bare se, så siger vi 25, og så får du 25. Værsgo, ven. Og så har vi til de voksne, der har vi en lille dram. Kunne vi ikke lige sådan? Ja, det er vores stolthed herudefra. Den er lavet på lyng og rønnebær og alle de gode ting, vi har herude. Og vi har også en lille smagsprøve på den, hvis det skulle være. Nej. Kan vi friste? Ja. Er det nu? Det er den dygtigste rengøringskone, vi har her til Hjertet. Har du smagt børnekuchen? Jetzt passt er da rein. Achtung. Das ist ja ein Ding. Jamen det jeg laver her, det er til nederdelen. Og jeg slår det meget hårdt, fordi det skal selvfølgelig være stærkt. Og trænden, den på den lange led, det er bomuld. Og det er så, som islet her på tværs, det er uld. Og så, og jeg er jo kun lærling, vil jeg sige, fordi hvis nu det var mester, der sad her, så foregik det jo i et helt andet tempo. Museets mageri, bageri og håndværkshuse er kun omkring 100 år gamle og ligger samlet for sig. Vi kom herned dengang bageriet det begyndte at virke hernede, og der var mejeriet også i fuld gang. Og det var i gang hver dag. Der kom 200 liter råmælk fra en landmand, som blev behandlet her på mejeriet. Og der blev lavet kernmælk, og der blev lavet smør, og der måtte gerne give smagsprøver til publikum, som kom her rundt omkring. De måtte gerne få en smagsprøve. Det er dejlige gammeldags kernemælk. Ja. Men, og vi fik også op i bageriet, vi måtte gerne bruge til vores kernmælkshorn, hvor vi ellers skulle bruge til. Ja. Og smør, det måtte vi få lidt af også, og resten det blev brugt over i køkkenet. Ja. Men så kommer de her kære levende, som bliver kontrolleret ind i, så er det hele jo lige pludselig ikke godt nok mere. Så må man ikke have lov til at give smagsprøver på nogen som helst ting. Vi må så bruge lidt i bageriet, men der gik vel kun et år eller to. Så må du heller ikke bruge i bageriet mere. Nej. Og i dag, jamen nu virker jo ikke. Vi har en forhåbning om, vi har hørt lidt rygter om, at næste år,
så skulle vi i gang i mejeriet igen. Og det håber vi på, det er rigtigt, for det er en stor attraktion for Hjerlighed at have mejeriet i gang. Jeg vil også håbe, at det bliver sådan. Jeg har lige haft besøg af nogen i dag over fra Nybank af. De siger, at mejeriet kører derovre på Sjælland. Ja. Men jeg håber, at vi kan komme til at køre af. Jamen, det er altså selvfølgelig, så vejer man jo ind der, men så sætter man jo gilder for det, at det er mere restans, det her. Det er meget restans. Men det er også det ved, at det, der blev fyret på, det er under tryk. Ja. Og så skal jeg jo en speciel eksamen til, for at have lov til at fyre kedler op under tryk. Og det er derfor, det hele det bliver så kompliceret. Det kan vi så også opklare, jeg har eksamen. Ja, men det betyder jo så, at der er mere rester, som kan det, eller må det der. Som vi starter op med magsiden indvendigt. Og så hører vi. Og det har vi igen en rette hjerne. Den skal så passe helt nøjagtigt. I gamle dage, det havde man jo ikke petroleum og gas og alt det der til lys. Der havde man jo kun et stearinlys. Ja. Så satte man stearinlys bag ved sådan en kuppel med vand i. Ja. Så virker den ligesom, hvis du tager et brændglas, så får du sådan en så får du en lyskejle der. Så kan man sidde og sy der om aftenen, når det er mørkt. Smart. Og det, jeg sidder og arbejder med her, det kan jeg ikke sælge, fordi der skal jeg have hele arbejdsgangen imellem. Ham, der lærte mig at sy sko, han var mester ved Sava.